Anseo, an Ystamaria, tua Frank Hargilis, ha Paul Erik Carson a cumal Helenan, agus a dèanamh mil, ans na tain Helenan ege am fallach ans na hachian. Hallo. Hi. Coinneach. Hallo. Paul Erik. Maar kan ik geef. Seo alin nach hel. Agus kan je wel naar Helenan? Det står på en af bakken her. Okay. Så der skal vi lige have noget udstyr på. Kærskiljar. Kærst. Med Jeshel. Agus Johnach. Johnach ach immekenach. Lisje, ha misje gumma missal vi kur udoch gorach orom. Agus, en turreshow, ha over a hånd. Og nu når vi kommer hen til bistederne, så holder vi os på bagsiden af dem, for ikke at forstyrre bierne. Ha Paul Erik foskelig til Sjælland, agus a kustjol de gjå na Sjællanden sånn a kumma sokker. Hei a norsjen a torsfremas sånn ke Jane haun de vil. Agus an je kloverasjen? Ja, og det her det er jo genialt fordi hvidkløver er en kvælstofsamlende afgrøde. Og når hvidkløver netop samler kvælstof, så får jeg en fantastisk hvedemærk året efter. Sådan har I nok? På sådan en hvidkløvermærk her har vi 12, her er 600.000 bier her. Nede ved gården står der yderligere 1 million bier. Wow. Så når alt er ude at flyve, så er der altså 1,6 millioner bier, der er i gang med at arbejde. Agus aber usse Gudhjem millingulje Sjælland tormil. Her er der 2 kilo honning. Sådan træm. Hentet på små 10 dage. Well, fattig om jagen. Eras egen tua, le neidjach hien, ha sin a blasa geviel. For a hier. Ha sin millisach, konadra cuideachadh. Så kan du forklare. Det er rå honning på hvidkløver, mild og sød. Hej ma. Ha mi fakkel le krokken gen vilskönjel a hok Paul Erik is na tain Sjælland eke turresele. Agus ha mi dolkachur gu jo eim.